Ja. En fisk. En fisk? Ja. Jeg kunne godt tænke mig en fisk. Har de erfaringer med akvarier fra tidligere? Ja, jeg har engang fået chokoladeprogrammier til at aflige fangeskib. Det har jeg læst om i akvariebladet i 1971. Ja. Mit problem med min butik er... Nogle ondskabsfulde sataner. Hen, fiskene. De skulle vide nogle øjne. De sender mig, når jeg står og forsøger at gøre kassen op. Jeg stiller et eksempel over til sådan 1 krone mønterne i 1 bunke. 50 øre, og så kan jeg mærke det. Og så kigger jeg over alt sammen på højden. Så kigger jeg mig over højre skulder. Jeg siger, det er specielt svært at holde dig. Nej, de er også nemme. De står deroppe på en orange pad og giver mig finden. Jeg ignorerede dem i starten, men der er grænser for, hvad et voksent menneske og jeg når til 10 kroners mønterne. Så begynder jeg at tage overdosis af fiskefoder for at gøre en ende på det hele. Jeg tænker, de små, ja, det er jeg taler om! Sataner, ja, fiskugler! Følg på de skugler! De ligner en mulighed. Nej, det er grimme. Og lidt. Og ja, det er smule. Det er smule. Jeg skal sådan ud og se på hundekænden. Chokoladeprogrammier. Alt inklusiv. Så de foreslår, at hvad? Overtager nu. Ja, held og lykke.